Hos Ny Identitet, Center mod vold, overgreb og æreskonflikter, er vores mission klar. Vi støtter børn og kvinder, der står i voldelige situationer, æresrelaterede konflikter eller andre lignende situationer, med at finde en vej ud og skabe en ny begyndelse. Vi hjælper alle, uanset etnicitet eller religiøs baggrund. Vi tror på, at vold er vold, og at alle fortjener hjælp og retfærdighed. Vi skaber et sikkert og støttende miljø, hvor du kan dele din historie uden frygt. Vi lytter, støtter og handler med din sikkerhed og værdighed som vores højeste prioritet. Vi tilbyder juridisk bistand til kvinder og børn, der har brug for hjælp. Vi bliver registreret som partsrepræsentant og tager aktiv del i sagsbehandlingen i tæt samarbejde med dig. Ingen situation er ens. Derfor skræddersyr vi vores hjælp til dine behov. Det kunne fx være i Familieretshuset, hos politiet eller de sociale myndigheder. Hos Ny Identitet er vi drevet af en stærk tro på retfærdighed og medfølelse. Vi arbejder utrætteligt for at hjælpe dem, der ofte står alene i deres kamp mod vold og overgreb. Op mod 30% af vores sager handler ikke om ære, men om den glemte og kyniske vold mod kvinder og børn. Mange af dem, der henvender sig til os, er fysisk og mentalt udmattede og frygter for deres liv.